År efter år, der sætter vi med Danmarksindsamlingen fokus på de stille kriser. For rundt om på kloden er der over 13 millioner af børn, der er i akut fare for at dø af sult. Simpelthen fordi de ikke får mad nok. Og det er dem, vi sætter fokus på i aften. I aften samler vi nemlig ind til verdens sultne børn. Støt nu. Gør der noget, løb for livet, brug om tiden, elsk hinanden, gør der noget, uansikkert. Jeg håber, at du ved, at du har hjulpet mig med at hjælpe ude i verden. Man kan gøre en forskel. Vi kan ikke hjælpe hinanden og ikke være ligeglade. Og du har hjulpet mig. Er I klar? Ja! I dag der skal vi ud og gå og løbe for at samle penge ind. Det er fedt, at hele skolen er med til at samle ind. Hvis vi kan være med til at hjælpe med i aften, der bliver samlet flere penge ind, det vil bare være fantastisk. Ja, på en eller anden måde, så har de brug for nogen, der drømmer for dem. Asta og Amanda, I skal altså have lov at sige, hvor mange penge er det, I har samlet ind til Danmarksindsamling? 37.275 kroner. Okay. Wow! I aften kan vi vise, at selvom Danmark er et lille land, Så har vi et stort hjerte. Så stå sammen med os. Og vis, at Danmark er et lille land. Med et stort hjerte. Kom tilbage til mig. Jeg elsker kun dig. Du har vundet en bil og en rejse til Maldiverne. Jeg har talt med privatfolk, der har vil give både 150 kroner, 500 kroner, sågar også 5.000 kroner. Så det er altså virkelig flot. Derfor er Grundfos en del af Danmarks Indsamling. 3 støtter. Svanekøkkenet bakker op. Det samme gør PVC. Og Bygmafonden støtter endnu en gang med en donation på 2 millioner kroner. Nu skal vi ikke lige se det samlede beløb indtil videre. 21.173.246 kroner. Vi gør alt for Danmarks Indsamling. Jonathan, giv aldrig op. Det sker jo nok engang, at verden ser din ensomhed, og sommeren bliver lang. Jeg sidder med en kvinde, som har et genindlagt barn. Underernæring er det, hun er her for. Hvis ikke de var kommet ind her på grund af underernæring, så var de her børn døde. Det giver helt utrolig meget mening, og der er virkelig, virkelig brug for alle de penge, vi overhovedet kan skrave sammen til at støtte de her projekter rundt omkring i verden, hvor børn, helt uskyldige børn, er kommet i klemme. Jeg synes, det er lidt ubærligt, at der er mennesker, der kan være i så stor nød. Og det gjorde et ekstremt stort indtryk på mig. Og det er, fordi jeg synes, ingen børn skal have det sådan. Tusind tak for din støtte. EU og EU Danmarks Stafetten donerer i alt 250.000 kroner til Danmarks Indsamling. Du er ikke alene. Der er en, der følger dig. Og det er helt på det rene. Han har det ligesom dig. Ligesom dig. Her kommer det. Danmark. Beløbet, som Danmarksindsamlingen har samlet ind i år, er 102 millioner kroner, 130.401 kroner. Wow! Nej. Okay. Hold. Okay, det var helt... Okay, det var sindssygt.